Kan jeg bede dig om at tage jakken af og tage den omvendt på? Omvendt på? Jeg mener omvendt sådan med, at man får ryggen foran. Nå! Sådan der. Hvorfor gør du det? Nå, så man kunne se. Nå! Kravlund. Vend den om. Ja. Altså med vreng ud af. Nej, med ryggen fremad. Ja. Så ikke står noget her. Man kan se vejning efter skole. Hvad er det, jeg skal sige? Ja, det er fordi, så kan man se, at jeg kommer fra vejning efter skole. Hvorfor gør du det? Fordi så kan man se, at jeg kommer fra Kolding Egns. Det gør jeg, fordi så kan man se, at jeg kommer fra Hellebjerg. For så kan man se, at jeg kommer fra Flemming Efterskole. Det skal da fordi, man kan se, at jeg er fra Vesterlund. Hvorfor gør du det? Så man kan se, at jeg kommer fra Midtjysk. Men det kan man jo ikke. Jo, det kan man sagtens. Skal jeg vente om igen? Så man kan se, at jeg kommer fra Midtjysk. Omvendt. Med logoet. Nå, på den. Det er sådan, man kan se, at man kommer fra Albæk Efterskole. Så man kan se, at jeg kommer fra Balle Efterskole. Sådan. Det er fordi, jeg kommer fra Brøndhus. Omvendt. Nej, det er ikke pinligt. Det skal man bedre se, at jeg kommer fra Briksted. Nej. Ej, det synes jeg ikke, jeg gider. Jeg vil tage det af og sige det. Ej, men jeg... På igen. Kan vi tage det forfra? Hvorfor gør du det? Fordi så kan man se, at jeg går på Brøndhus Efterskole. Den er altså omvendt på. Ikke med vrenge. Nå. Hvorfor gør du det, Jesper? Det er altså, man kan se, at jeg er på Vejle. Omvendt. Ja. Hvorfor gør du det? Så jeg skulle. Hvor bliver det lagt ud henne?